Det er utrolig let at køre på ferie til Ragland. Bor du på Sjælland, kan du vælge at køre hele vejen, og så er der godt 700 km fra København. Men du kan også vælge at sejle, hvilket de fleste fra Jylland også gør. Jeg har taget med Oslobåden fra København, og det må siges at være en utrolig behagelig måde at transportere sig på. Først skal den smukke aftenudsejling fra København nydes, og herefter er der dømt fri leg i baren med levende musik eller på et af skibets mange spisesteder, hvor du kan få mad i alle prisklasser. Der er også en masse aktiviteter for børn, og jeg forstår godt, hvorfor så mange børnefamilier vælger at rejse til Norge på denne måde. Efter en god nats søvn vågner jeg op midt i Oslofjorden, og her får jeg smag på noget af det, som venter. Norske fjelde dækket med sne, det er hele årsagen til, at jeg rejste afsted. Noget af det, der er så suverænt ved at køre med autocamper, det er, at du har huset på ryggen, og når du trænger til en pause, ja, så kører du bare lige ind til siden, bum, og så holder man her. Og havde den udværet sommer, så har jeg nok lige taget en campingstol frem og lavet en kop kaffe og sidde ude og nyt den smukke natur og det gode vejr. Ikke at det ikke er godt vejr i dag, men der er altså en minus 10 grader, så det er lige en lille smule køligt. Lige præcis det sted, hvor jeg er stoppet her, ja, det er altså meget, meget specielt, fordi den 20. februar 1944, der blev færgen DF Hydro sænket af, ja, nordmænd. Det var en sabotageaktion for at forhindre tyskerne i at transportere tungt vand væk fra Rykan. Og ja, det gik altså ud over 4 tyskere og 14 lokale nordmænd, de sank altså sammen med skibet. Og det var selvfølgelig en virkelig sørgelig historie, men det var også en helteaktion. Og hvis du lige synes, du skal se en rigtig god film, inden du kører på de her kanter, så kan jeg varmt anbefale, at du ser Telemarkens Helte. Det er en gammel klassiker med Kirk Douglas i hovedrollen, men det er en sand heltehistorie. Nu skal jeg ind i varmen, og ja, vi skal videre op ad den her virkelig, virkelig smukke, smukke vej. Længere ind i dalen kommer igennem Rykan, som er byen med den fascinerende tungtvandshistorie, der satte byen på verdenskortet i 1944, fordi de norske frihedskæmper, kort fortalt, fik tyskerne til at droppe tungtvandsproduktionen og dermed også atombomben. Det er så suverænt, når ferien den kan begyndes allerede hjemme i indkørslen. For mig er det rigtig ferie, når man kan rejse på den måde, og det er jo lige præcis det, campingferie kan. Og på den her tur, der må jeg bare sige, jamen der er kun blevet bekræftet i, at det er dejligt at sejle, det er en god måde at transportere sig på. Og turen fra Oslo op til Ragland, hold da op, hvor er det en smuk tur. Og især når man kan ramme sådan en fin vinterdag som i dag. Vejene de har været fine, det er kun lige den sidste times tid her, jeg har kørt på rigtig vintervej. Men ja, det er bare at køre efter forholdene, tage det stille og roligt. Og skulle der nu komme noget snestorm, sådan at jeg slet ikke kunne køre, jamen så er det bare at holde ind til siden. Jeg har alt, hvad jeg skal bruge lige her om bagi.